Hej alle sammen, det er Vivian Anita Alexandru her fra Aarhus af. Jeg er i fuld fart fremad derudad til at nå til København, fordi der er demonstrationen Nok er Nok, hvor at jeg gerne vil tage ud og spørge folk, hvorfor de er der i dag, og spørge talerne og de mulige arrangører. Man ved jo ikke, hvem der står bag Nok er Nok. Så jeg vil prøve at spørge nogle mennesker, om de ved, hvem der står bag, og hvorfor vi er her i dag. Og på vej derud, så vil jeg bruge toget. Jeg vil tage toget. Og som nogle af jer måske ved, så har jeg muligvis haft corona. Det er jo, man kan teste falsk positiv og alt derimellem med alt det snavs, man opfanger. Så jeg har haft en form for influenza, der skulle siges at være en coronavariant. Og dermed så har jeg faktisk det her C-pas. I hvert fald skulle det siges at gælde i et halvt år. Men jeg har ikke været inde på sundhed.dk, og jeg vil ikke fremvise mit pas. Jeg vil ikke fremvise, at jeg på nogen måde er berettiget til at være i det tog, fordi jeg engang har haft corona. Og det er også ulovligt at kræve, at vi skal vise vores sundhedsdokumentation på, i det hele taget bare vores sundhedstilstand. Så jeg vil tage toget og tage kampen op, og jeg håber, at jeg kan få alle i toget også overbevist om, at de ikke skal bære maske. Jeg håber på den her kærlighedsrevolution, og en af måderne, jeg vil gøre det på, er jo ved at stille spørgsmålstegn og give oplysning. Derfor tager jeg med toget i dag for at nægte og vise mit coronapas, og så må jeg få den bøde, hvis det nu er, og så ser vi, om de kan forstå, at de faktisk selv vil blive anmeldt for at kræve sundhedsoplysninger. Det, der gør den her sag endnu mere spændende, er jo, at vi på tirsdag jo ikke længere har restriktioner. Mange vil fejre det, og jeg kan godt forstå det. Men de her 4 dage op til betyder ingenting. Vi skal frisætte os nu, for hvert øjeblik af vores liv skal vi leve, som var det vores sidste. Og principielt er det vigtigt, at vi stopper nu, alene af den årsag, at 4 dage ingen forskel gør, og det er fuldstændig umenneskeligt at kræve at være under de her restriktioner endnu. Det har faktisk været umenneskeligt indtil nu også. Det har været fuldstændig ulovligt at lukke landet ned, føre restriktioner og ødelægge menneskers liv på den måde, det er blevet gjort. Og jeg vil gerne have, at vi alle sammen står sammen til at bevise det. En af de tiltag, vi kan gøre til en bedre verden, det er at holde dem, der har begået fejl, ansvarlige. Så derfor tager jeg ved det her tog ned til Nok er Nok, og I skal alle sammen også vide, jeg støtter ikke noget, jeg ikke kender. Jeg skal vide baggrunden for, hvad det er, jeg kæmper for. Og jeg kan godt få, der er mange uenigheder med, jeg går da også ind for, at sygeplejersker skal have ordentlig løn, men jeg vil også have, at kontanthjælpsmodtagere skal have det, der er ordentligt. Jeg vil ikke have, at vi fjerner alle ydelser. Men nogle af de politiske tanker, der har været bag nogle af de talere, der er på, det kan være sådan noget som det kapitalistiske fokus af, at vi privatiserer hele den offentlige sektor. Og der siger jeg bare, at med stor kapitalisme kommer der også store magtkampe, når det handler om penge. Og der er det vigtigt, at vi står fast i, at det ikke skal være penge, der giver magt. Og derfor vil jeg gerne spørge folk, hvem der står bag Nok er Nok, fordi der er mange penge involveret, og der kan være nogle politiske tanker med alt, hvad der foregår. Og jeg er ikke vågnet op til at skulle føres blindt ind i en luftkastel, uden selv at være medvirkende til, uden selv at kunne vide, hvad det er, jeg egentlig går ind til. Det synes jeg, vi alle sammen fortjener rettigheden til. Vi har alle sammen mistet i det her. Vi har alle sammen udsat os selv for den værste udskamning ved at være i den her frihedskamp. Og med æren i behold, så skal man ikke nedsætte andre folks egoer for at ophøjne der ens eget. Og hvis man mener, det er retfærdigt at køre en bevægelse gennem hemmelighedskammeri, så er det ikke en bevægelse, jeg vil være en del af. Men hensigten kan jo være god, selvom metoden er rigtig dårlig, men jeg spørger bare alle sammen, om vi skal vælte det gamle med det gamles metoder. Nu er der lige nogen, der ringer her. Jeg må lige ringe tilbage. Men ja, jeg er på vej til dig. Nok er nok.
og på min vej vil jeg også skabe den her kærlighedsrevolution og lave en protest. Men jeg må også sige, altså der er dejlige mennesker, der kommer til Nok er Nok, som jeg sætter stor pris på, så jeg kommer ikke derhen med en negativ attitude. Jeg er bare en nysgerrig sjæl, og håber, at jeg kommer med kærlighed, og jeg håber, det bliver modtaget ligeledes. Og jeg glæder mig til at se dem, som jeg ved, altså der er gensidig respekt og støtte hos. Og så ses vi derude, så sender jeg live fra Nok er Nok om ikke længe, og så endnu mere om lidt, så kommer jeg til at tage toget uden at fremvise mit coronapas. Det bliver spændende, om jeg bliver smidt ud, fordi så hopper jeg bare ind igen. Alle har retten til transport, og det skal ikke defineres af vores sundhedstilstand. Ja, så jeg håber, I vil tage med på min rejse VTV her fra Anita Vivian Alexandru-profilen. Jeg håber også, den bliver sat over på min Vivian-profil, men uanset hvad, så vil dokumentationen altid være der, og det er det, vi skal huske. Det vigtigste er, at vi taler og bruger vores stemme og viser over for hinanden, hvor vi står, for ellers så kan vi ikke vide, hvor vi bevæger os henad. Så lad os stå et samlet sted og finde ud af, hvor vi står, og lære hinanden at kende, og så sammen finde vejen til et bedre fremtid. Jeg elsker alle sammen derude. Vi ses om lidt. Al kærlighed ved. Det er bare så ærgerligt, at det skal være en bøde, der gør, at man ikke tager det af. Nej, man kan nemlig ikke se ham. Desværre. Det har været virkelig skadeligt for vores børn med de masker der. Der er 4 dage til det op til os selv. Altså. Hvor gammel er din datter? 2 år. Det er min også. Hun er lige blevet 2. Hun har kun kendt masker. Men det kender I til affektiv afstemning. Børn, de lærer om deres egen følelser ved at spejle sig i de voksne. Og når de ikke har kunne se et smil i butikker og sådan noget i 2 år nu. Men det er jo ikke butikker, jeg er mest af min datter. Det er jo det. Skal du undgå butikker, for at din datter ikke bliver traumatiseret? Altså, jeg tror ikke, hun bliver traumatiseret af det. Men det kan jo ikke. Forskning viser. Skal vi finde ud af det senere, hvor meget det egentlig har skadet, eller skal vi sige fra nu? De har jo opsagt restriktionerne fra på tirsdag. Hvad forskel gør 4 dage? Det kan man også sige den anden ende. Det er overstået 4 dage, så lad os have det 4 dage. Og så... Men principielt, vi skal da ikke gøre det bare fordi en regeringsmagt siger det til os. Og lad mig ikke begynde med vacciner. Vores børn er så perfekte, som de er. De skal ikke blive truet med at dræbe deres bedsteforældre, fordi de ikke gør, hvad regeringen siger. Skal vi tillade vores børn? Mette Frederiksen har sagt, at for at beskytte vores familie, vores nærmeste, så skal vi tage den vaccine, selvom den jo ikke forebygger smitte. Det var heller ikke pointen var Men hvis pointen er mildere sygdomsforløb, hvorfor giver man det så ikke kun til dem, som er i risiko for store sygdomsforløb? Hvorfor pådutter man det hele landet? Der har været folk i alle aldersgrupper, der har haft akutte og livstruende dødelig udgang. Skal vi have vores børn afhængige af den vaccine for resten af livet, eller skal de udvikle et naturligt immunforsvar ved at få det på naturlig vis? Nu er vi jo ude over, at virusen er dødelig. Den har aldrig været dødelig, jo. Det har altid været en influenza, og det har været en overreaktion. Kan du sige til mig, at der har været 2.000 mennesker døde af influenza i 2018, og at der så nu ingen influenza-tilfælde er? Kan du forklare mig det som medicinvidenskabelig? Jeg ved ikke godt, at de dør også af influenza, men det her det er noget andet. Du har ikke stået på intensiv, og passet folk på ved ingenting. Kan du så sige mig, om dem på intensiv er død af covid-19 eller med covid-19? Jeg kan love dig for, at de døde af covid-19. Og hvordan beviser man det? Er det ved obduktion, som man ikke foretager længere? Der findes ikke obduktioner af mennesker, og alle de covid-19-tilfælde er ikke blevet obdukteret til at finde ud af, hvad der har været risiko. Så længe du ikke arbejder ude på Skyby, så Nej, det er fordi, jeg ikke er en såkaldt ekspert, som bliver købt til at fortælle jer det narrativ, de tjener flest penge på. Er I klar over, at Pfizer de har fået 70% stigning i hjertemedicin, siden de har udviklet vaccinen? Sjovt nok en af bivirkningerne. Okay, må jeg så spørge dig, hvad er bivirkningerne af vaccinen? Er du ligeglad?
Det er jo dine børns fremtid. Det er dit sundhedssektoren. Hvordan ser vi på sundhed? Skal vi bevise, vi er raske? Det er jo omvendt bevis på, så det er ulovligt at spørge til folks sundhedsoplysninger. Men så længe man bare ikke har arbejdet med og passer folk derude. Men jeg har al respekt for, at folk de kan reagere voldsomt på covid-19, men jeg har ingen respekt for, at man afpresser, terroriserer og tvinger hele Danmarks befolkning ned i nedlukning og restriktioner. Og når man så lemper det, nej, men det har altid skulle være frivilligt. Man skal ikke afpresse folk. Og den frygtkampagne, den går du med til, hvis du spreder det her med, at covid-19 slår alle folk ihjel, for det gør det ikke. Jamen det er jo den. Nej, men overdramatiserer det ved at sige, at vores børn dør af det. Det eneste, jeg siger, det er, at der er 4 dage til regeringen siger stop. I burde sige stop inden, fordi I er fri ret til at være trækvejret. Sundhedspersonale, det er skadeligt for folk at gå med masker. Og bare vent til, når de beder om det til vores børn. Se, hvem der griner sidst. Yes. Godt, det var lige en debat der. Jeg gik godt nok lige ud af letbanen før tid, fordi vores børn skal se et smil. Vores børn skal så meget se et smil. Ved I hvad, folkens? Det her det er, hvad vi skal gøre. Altid. Bare snak med folk. For de finder fandme hurtigt ud af, at det de siger, det er løgn og latin, og det er skadeligt. Det er helt utroligt. Nu tager jeg fandme bussen og gør det samme der. Vi kører protest. Går der lang tid før bussen kommer? Går der lang tid før bussen kommer? Hvad her? 5? Bussen? Hvad var det? Går der lang tid før bussen kommer? Ja, det gør jeg. Nå. Den her, den stopper der her. Ja. Super. Så kører vi det samme i toget, venner. Det bliver ikke kun i letbanen. Må jeg spørge dig noget? Hvad skulle til for, at alle i den her bus tog mundbindene af? Der er 4 dage til restriktioner fra regeringens side ophør. Hvorfor tager vi den ikke bare af nu? Hvad forskel gør 3-4 dage? Det er sikkert nu. I 4 dage? Ja. Er det mere sikkert i 4 dage? Og lige pludselig på tirsdag, så er det ikke sikkert mere? Eller så er det sikkert? Gør du det? Coop. At forskellige mennesker, ikke også, der bliver rigtig mange syge her, fordi de fjernede de restriktioner, der er Men kan I ikke se, at det er en skræmmekampagne jo? Nu har de gjort det til en regel, at man skulle have masker. Så har vi fået indoktrineret, når jo man får bøde, og det er farligt ikke at gå med maske. Så nu gør vi det om så. Fordi at jeg går fra bus til letbane til tog til det hele, bare for at spørge, vil I ikke være frie? Vil I ikke selv bestemme? De her masker er skadelige. Det er skadeligt at indånde sin egen kuldioxid i så lang tid. Og det er skadeligt for vores børn, at de ikke ser et smil i busser, butikker, i alle steder. Og hvis folk de fortsætter, og selv når de har sagt stop, så er det en indoktrinering. Jeg vil gøre alt for at kæmpe imod. Havde covid-19 kommet, og de havde sagt, det er frivilligt, I bestemmer selv mundbind fra start af, så vil jeg ved med 90% af dem, der bærer mundbind nu, havde ikke gjort det. For det er ligesom en influenza. Nogen bliver ramt hårdere end andre, ja, men det er ikke en grund til, at vi alle skal lukkes i. Selvfølgelig er vi forskellige. Men for eksempel visir. Hvorfor er der ikke blevet promoveret visir i stedet for de her mundbind, der er miljøskadelige?
Jeg stiftede partiet Samfundssind, lige da corona også brød ud med det her. Jeg ville have, at det skulle være tilgængeligt for alle at få visir. For i det mindste kunne man se et smil. Men se de her mundbind flyde over gaderne, og vi bruger dem, selvom regeringen siger stop til det nu. Jeg vil bare ønske, at vi ikke bare fulgte regeringen blind i alt, hvad de siger i det her. Vi skal følge vores egen intuition. Det har jeg også gjort. Jeg er ikke blevet vaccineret endnu. Nej. Er du heller ikke det? Nej, jeg kæmper rigtig meget. Det er et eksperiment. Og se, vi kan have meget mere til. Og jeg har haft min mor og min veninde, der fokuserer mig. Nu skal du vaccinere. Sejt, hold fast. Hold fast. Jeg fast i mit eget, og Så flot. stå i bad og ringe og holde afstand. Det er den måde, jeg har forhindret det her på. Det kan jeg godt sige dig. Så... Det er spændende, man kan være så forskellig alligevel. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg får sprøjtet ind i mine årer. Nej. Står du og filmer mig lige nu? Nej, jeg filmer mig selv. Ja, du skal ikke filme mig lige. Nej, jeg filmer mig selv. Det er fordi, jeg er i protest, og jeg er på vej hen til en demonstration, hvor man også nede i København. Men det viser sig, at det måske bliver korrumperet af nogle økonomiske bagmagter. Men jeg tror virkelig, det er ved at tale med folk og stille spørgsmål, at man finder frem til, hvad det egentlig er, der foregår. Fordi vaccinen er altså også blevet brugt som skræmmekampagne. At vi er nødt til at vaccinere vores børn og unge og alle, for at de ikke smitter deres bedsteforældre, selvom det intet gør forskel for smitte. Så der er noget med den vaccine, og jeg er virkelig taknemmelig for det. Men vil du vide, man ved jo aldrig, hvordan man kommer til at reagere på hverken covid-19 eller vaccinen, før man har fået det. Men jeg har prøvet at få covid-19, og jeg blev syg, det var influenza, og nu har jeg så coronapas, men jeg gider jo ikke at fremvise det. Vi skal da ikke fremvise vores sundhedsidentifikation for at få lov til at være et sted. Jeg nægter, også selvom jeg har det. Men det er mere den der med også, at så har jeg fået det. Nu ved jeg, at jeg har udviklet antistoffer. Nu ved jeg, at min immunitet har udviklet sig naturligt. Så vil jeg da hellere gå den vej, end at være afhængig af en vaccine resten af mit liv. Det råder virkelig også bare, altså vi kunne have flokket. Ja, jeg er på vej ned til banegården for at køre derned. Og jeg får nok en bøde i toget jo. Du kommer nok ikke til, der er jo storm i dag, kan du huske det? Der er jo storm i dag. Ja, det hørte jeg godt. Indtil søndag. Men Du skal nok sove derovre i nat, så. tror du det? Du skal ikke komme hjem, mand, der er stormvejr. Det havde du ikke tænkt på. Nej, jeg havde da bare tænkt, togene de kørte alt. Det er en veninde, så. Nej. Nå, det må jeg lige finde ud af, om der er nogen derude, der... Nå. Du er simpelthen en formandskvinde for det her corona-halløj. Jeg blev sigtet 16 år for at dele et billede af den brændende Mette Frederiksen-dukke. Jeg kom i nyhederne med det. Og jeg er lærerstuderende og bare ved, at vores børn skal ikke indoktrineres til det her. Også derfor jeg er i krise med det jo, fordi på den ene side så ved jeg, at hvis jeg bare holdt min kæft og sådan noget, så vil jeg jo leve det der normale liv og være respekteret. Men jeg vil hellere miste respekt og så kæmpe for det, jeg synes er det rigtige, end at gå med flokken. Men altså, min stemme nu her, gør den også filmet med? Det ved jeg faktisk ikke. Det kan godt være, at man kun kan høre mig. Jeg vil ikke have, at du deler det her på Facebook. Men det er delt nu. Hvad? Ja, det er live. Ej, ved du, det skal ikke finde mig i. Hvad hedder du? Vivian Anita Alexandro. Okay. Og du må gerne, du sender bare en, hvad hedder sådan noget. Altså det er jo kun mig selv, der filmer, og jeg er i et offentligt rum. Men nu fyrer bare din sigtelse. Jeg er blevet sigtet for 16 år i forvejen, så det er bare en ny ind i køen. Men i hvert fald tak for dine tanker omkring alting. Det er jeg sikker på, at der er mange derude, der vil identificere sig med, at man kan godt beskytte sig uden at skulle tage vaccinen. Og det ved jeg, at der er mange, der vil føle sig inspireret af. Men det er netop ved sådan noget, at folk ikke vil høres, folk vil censureres. Vi benægter jo al information, der er anderledes end regeringens, fordi vi mener, det er falsk. Så når man endelig hører noget oprigtighed fra folket, så skal det bare slettes, hva'? Og Simon! Du er den næste, der ser med, hva'? Hold kæft, mand.
Hvad siger du til det? Fuck, man, det kan så være, at jeg kommer til at ende med at blive derovre, eller hvad? Nå. Jamen, det må være det så. Protesten fortsætter. Ej, hvor fint. Det var da spændende også, hvordan at man kan være imod vaccinen, og så alligevel gå så meget mok over mundbindene. Det er vildt nok. Jeg vinker lige til en. Al kærlighed. Ja, så jo. Om ikke andet, så bliver det jo dokumenteret, så ja, jeg smutter videre. Måske, altså, hvis jeg så bliver strandet derude. Jeg har et sted, hvor jeg ved, at jeg godt vil kunne sove. Jeg skal i hvert fald lige have ringet til en, der spurgte. Men ja, jeg finder lige ud af, hvornår toget det kører. Og så bliver det jo også mission tog. Hvor jeg højst sandsynligt får en bøde for ikke at vise coronapas. Men det spændende er jo, at jeg har coronapas. Men jeg nægter bare at fremvise det. Det skal godt nok ikke være... Det er ulovligt. Siden Hitlers tid, hvor man gik med en jødestjerne for at bevise, at man var på en bestemt måde, så er de badges og vil altid være som en segregeringsmetode til at adskille folk fra hinanden, men hvad der er rigtigt og forkert. Jeg har lyst til at råbe. Jeg har lyst til bare at stå her og råbe. Men jeg skal også kunne være her, hvis det er tog. Det går noget tid med togene. Ja, jeg sender også live i toget, Simon. Of course. Det hele skal dokumenteres. Jeg er nået til next level i det her. At jeg har indset, at dem, jeg egentlig stolede på, vil gøre en forskel i det her. Hvorfor går vi med masker, når der er 4 dage til restriktionerne ophører? Lad os gøre os fri nu! Lad vores børn se et smil! Folk var sådan, what? Hellere et smil end en maske. Det er slut med restriktionerne. Frisæt jer. Jeg holder aldrig kæft her, men du må have en god dag. Ingen vacciner til vores børn. Nu køber jeg lige en billet. Det er lige før jeg bare skulle fortsætte den her live. Jeg skal tage en ny. Der er en... hvad er klokken nu? Der er en om 20 minutter cirka. Jeg kommer godt nok lidt for sent, men sådan er det jo. Sådan er det jo. Jeg er så ligeglad med, hvad folk tænker. Der er 4 dage til restriktionerne ophører. Hvorfor bliver vi ved med at gå med maske, så vores børn ikke kan se et smil? Det har hele tiden været en form for influenza. Nu gik vagten lige forbi mig. That's funny. Vi er nødt til at skabe den her revolution indenfra, fordi det handler om principper, og principielt så skal det ikke være økonomi, hverken i form af en bøde eller donationer, der gør, at vi agerer på en bestemt måde. Så ja, men det er lige før jeg bare skulle trække. Hvad synes du, Simon? Skal jeg fortsætte liven eller starte på en ny? Det var sgu ret nice allerede. Der er bare ikke lige så mange mennesker, der kan se det, som da jeg havde mit
min anden Facebook-konto. Men bare det er derude. Det kunne man egentlig høre, Simon, de andre, der talte til mig. Både hende der sygeplejersken, fra intensivafdelingen for COVID-19 og dem der. Fuldstændig åndssvagt. Lad os da blive ved for en sikkerheds skyld de her 4 dage mere. Holy fuck. Nå, ved du hvad? Jeg laver en ny live, når vi stiger på toget, for det her, det var letbanen udgaven. Så jeg har fået købt mine billetter. Nej, Aarhus til Hadsten. Nå, det er måske bare et stop på vejen. Eller jeg skal skifte. Står der her. Aarhus Hadsten, KBH. Hvis du har fået flere i stemmen inde på din anden profil, så synes jeg, du skal starte en ny. Og ja, jeg kunne godt høre dem. Nej, men Simon, jeg kan ikke lave opslag og lives eller noget som helst. Så ja, det kan jeg ikke. Altså den her profil bruger jeg jo, fordi at en vis frontperson, der vil smadre byen på ikke-voldelig vis, vil har anmeldt min kommentar, hvor jeg kalder hende manipulerende. Så hej alle sammen, det er Vivian Anita Alexandro, der sender live fra Intercity-toget, der kører fra Aarhus til København. Jeg sidder nu i toget med min både pladsbillet og almindelig billet i hånden. Jeg har faktisk coronapas ved, at jeg blev smittet med covid-19 for en måneds tid siden, men jeg nægter at fremvise det. Det er ulovligt at vise sine sundhedsinformationer som en måde at skulle godkendes til at kunne være i et tog. Og i min protest, så vil jeg sige det til kontrolløren, der kommer lige om lidt. Det bliver spændende at se, om han smider mig ud. Og eventuelt, hvis han også giver mig en bøde, så kommer det i hvert fald til at gå i rettens vej til, at de vil blive sagsøgt for diskrimination i busselskaberne. Man kan sige, at det er både statsejet og privatiseret, så det er spørgsmålet, hvad de vælger at argumentere med. Men jeg kan se, at han også diskuterer med en anden passager nu her om, hvorvidt at coronapasset er gældende. Men ja, følg med. Nu har jeg så fundet ud af, at mine opslag det kun har været for venner i den nye profil, så det er ikke noget, der bliver fuldt af mange live lige nu. Men det vil i hvert fald være dokumentation for fremtiden. Det er spændende, om det skal være. Jeg ved ikke, hvad der står. Men jeg ved ikke, om det er bade eller hvad det er. Det tror jeg. Jeg synes, jeg snakker med tjekke om det syrer sig. Du er da god til at bade, når det er koldt. Det gjorde vi det sammen. Det tager lidt tid. Må det? Nej, det er lækkert. Jeg skal være sammen. Jeg er nok Julies bad. Ej, hun bor, kan man ikke godt bade der? Hej, vil du tage mig? Jeg har nogle billetter her. Skål til København. Jeg har bare sådan den der bare for 2. Du også ikke til Aarhus. Nej, det er jo det. Jeg ved ikke, om det er noget med, at jeg skal stå af og så skifte. Hvor skal du hen? Og København. København. Og så har den fået en ekstra billet. Ja, det skal du ikke, for den går den mod Aarhus Sten, det går nordpå. Hvad har jeg så fået? Du har fået en ekstra billet med, som ikke hører til dig. Det er... Nå, det er måske en... Jeg undrer mig så. En, der har glemt din barnebillet også. Jeg tror, en, der ikke har fået den med ud af... Nå. Godt. Er du fritaget for mundbind? Ja. Godt. Coronapasset. Ja. Det skal jeg se. Men jeg har et.
men jeg nægter at fremvise det. Du nægter at fremvise det? Det gør jeg. Så har vi kun et problem tilbage. Hvad så? Det er, at du skal faktisk fremvise de folk, der tager tog. Og ved du hvad? Nej. Det er ulovligt at fremvise sundhedsdokumentation. Det står faktisk i loven. Siden Nürnberg-kommissionen, der har man altså ikke ret til at skulle tage et sundhedsidentifikation som en måde at skulle fratage folks frie ret til at være her. Så hvad vælger du her, kontrollør? Jeg vælger så at ringe til politiet, så må de komme og snakke. Så kommer politiet og tager mig? Nej. Ej, det er interessant. Hvilken station vælger du at frihedsberøve mig på? Det afhænger af politiet. Så prøv at tænke på det her. Du sidder lige nu og smider en passager ud, som har coronapas. Ja, du skal bare vise Men mig. fordi jeg nægter at vise det, Yes. så skal du sende politiet efter mig. Det afgør du jo. Og hvad så? Altså, hvad vil politiet gøre med mig, tror Det jeg? ved jeg ikke. Er du klar over, hvor medskyldig du er i kriminalitet med det her? Alle, som håndhæver de her Prøv, der er 4 dage til restriktionerne ophører her. Very interesting. Det er vildt. Normalt så har jeg så mange, der følger og ser mine videoer, men der er ingen, der ser mig bogstaveligt talt blive anholdt af politiet. Lad os se. Ja, er I sammen? Nu kommer vi på. Ja. Bare lige sådan noget. Ja, det var vel andet. Ja, for hvad? Altså, ja, hvis hun er fandme en mundfuld, men altså 8 dage straight. Ja. Fordi hun skulle jo bo hos mig 2 dage efter. Ja, det sagde hun også. Ja. Ja, så nu se, hvad det bliver til. Men det er jo også, når der er 2 alfa-hunder på 2 sammen. Der er gang i dem, så der skal ske noget. Men det var en fucking god tur. Ja, ej, det synes jeg ikke helt lækkert. Så tror jeg ikke rigtigt, at det er mange lys. Ja, jeg sidder lige og prøver at invitere nogen til den her live, så der er nogen, der kan følge med i, hvad der foregår. Men ja, okay, nu skal jeg lade være med bare at tie stille her. Nu status er, at politiet de er blevet kaldt, og alt imens at han ringer til politiet, så sidder folk og venter med deres coronapas. Jeg er en betalende kunde, jeg har mine billetter lige her, og jeg har endda også coronapas, men jeg nægter at fremvise det. Det er simpelthen ulovligt at kræve, og endda også når de her restriktioner de ophører om 4 dage. Hvad gør forskellen så der? Der er sådan andre ting, man går op i. Altså, jeg kan huske, at første gang jeg var på det, så jeg var sådan 10 eller sådan noget. Med min mor, jeg og nu går jeg bare forbi der, så ja, præcis. Jeg er både lige ved siden af. Det er utroligt, man er så mange mennesker, der samles i flok. Det gik fint nok med det, der er hotel, eller hvad og er der for hinanden, men man står i sidste ende helt alene med den her kamp. Fordi det er ikke altid, der er nogen, der for en. Ligesom nu står jeg helt alene. Forekommer en anholdelse snart. Og politiet tager mig. Giver mig en bøde. Jeg ved, at man får plettet straffeattest for at nægte at vise sit coronapas. Han har blevet lagt billeder af det lag, der er kommet ud. 3 brandhuller. Det ligner sådan sådan sygret. Det er sådan små huller, så de er sådan sorte. Altså, vi har ikke prøvet det. Og for det første så 1.300 kroner per lag fra IKEA. Jeg ved ikke, om jeg skal lave en ny live, eller hvad jeg skal gøre. Så det er det første, jeg får. Så går der sådan 10 minutter, så skriver jeg. Ved I hvad, vi kalder den her del 1. Hej, jeg har lavet den her sag. I skal bare vælge at afvise den. Det er bare så betydelig lækker. Så se med om lidt, når at jeg, okay, jeg synes det er lidt mærkeligt. når jeg bliver anholdt for ikke at fremvise coronapas. Prøv at se, hvorfor kan din kollega ikke være ligesom dig? Han er ved at ringe til politiet for at skulle få mig ud af toget for ikke at ville fremvise coronapas. Jeg har coronapas, men jeg nægter at fremvise det. Ja, det er en politisk protest. Hvad skal man gøre? Fordi det er ulovligt at kræve sundhedsinformation om folk.
Det er dybt diskriminerende, og man kan ikke lave om på det, hvis ikke man står fast. Stem på partiet Samfundssind, hvis regeringens regler ikke er det eneste, du vil tro på. Der er 4 dage her, til at vi ikke behøver, ikke? Hvorfor skal vi blive ved i de 4 dage? Det er for at se, om indoktrineringen fortsætter, og vi gør det, vi selv isolerer os. De her masker, de er et symbol på, at vi lytter til, hvad de siger. Jeg gør en sag ud af det, og sagsøger DSB også, hvis han fortsætter den kamp der. Det gør vi. Og det var også fordi, alt blev det slut, efter jeg havde givet ham hans 5 stjerner, som han insisterede selv på, han skulle have. Så må de smide mig ud, og så stiger jeg på et nyt tog, og et nyt tog, og et nyt tog. Jeg kommer til København, jeg er på vej til demonstration lige nu, og det... Prøv at tænke sig, at skal jeg få en plettet straffeattest, for ikke at ville fremvise mit coronapas? Det er sindssyge tider. Det er en menneskeret at kunne transportere sig. For det er principper her. Det er principper. Folk bærer de her mundbind, fordi de er bange for en bøde. Folk de bærer de her masker, fordi de er bange. Tag en beslutning her. Eller du har måske taget den. Det er enten stadighed af at følge nogle regler, som I inderst inde ikke engang er enige i. Og smide mig ud, en uskyldig kvinde i det her, ærligt. Det følger jo altså bare nogle regler, ikke? Følger nogle regler hele tiden. Det gjorde nazisterne også. Man skal jo dramatisere, for at folk fatter det, altså. Jeg tror, der er rigtig meget. Så kunne I høre, det her det bliver til en ny del, fordi det tager lang tid sådan ind imellem, når de kommer. Så er der mange pauser ind imellem, og jeg gider ikke at lave live gennem det hele. Men nu kan I høre, kontrollørerne er heller ikke selv enige i, hvad der sker. De følger bare nogle regler. Så skal de lige snakke sammen om, hvordan de griber det. Men dokumenteret bliver det i hvert fald. Så er det del 2, så tager vi del 3, og så vil jeg kombinere det til en samlet video på et tidspunkt. Og egentlig bare tagge de forskellige dele i det første opslag. Så ja, alt kærlighed væk. Okay, hvad siger du? Vil du oplyse dit navn og fødselsdato, så kan du få kontrolafgift i stedet for. Det er sådan set reglerne. Hvad siger de her? Vil du oplyse dit navn og fødselsdato? Så jeg får en kontrolafgift for hvad? Men må jeg spørge her, hvorfor var du klar til at smide mig ud med politi, og nu er det pludselig en bøde i stedet for? Der er ingen grund til at give en kontrolafgift. Jeg vil have ikke
sådan, jeg skal oplyse min... Fødselsdag, navn og adresse. For at kunne få en bøde for hvad? For ikke at fremvise coronapas. Er det en bekendtgørelse? Det kan du gå ind på DSB's hjemmeside, det er sådan, du vil det. Vil du henvise mig til det? Jeg har det ikke i hovedet, så det... Men skal man ikke kunne vide de paragrafer, man udøver? Det gør jeg også. Jeg ved, hvad jeg vil. Ikke hvor de står hen helt meget. Skal jeg prøve at finde det på DSB's hjemmeside? Ja, prøv at gøre det. Kom jeg tilbage til dig. Jeg kan ikke lave live imens. Er der nogen, der kan sende mig, hvad det er, DSB siger? Regler. Og det ser ud til, at man skal fremvise gyldig coronapas, og hvis man ikke kan det, så kan man få sin kontrolafgift annulleret. Men uanset hvad, så får man den. Så det må jeg bare få meddelt der. Men det spændende ved det hele er jo, at det slutter fra den 1. februar, det hele jo. Hvorfor skal vi så fortsætte med det her indtil da? Det er fuldstændig tåbeligt. Så er vi tilbage. Jeg ville ønske, at jeg kunne spørge derude, om jeg skulle gøre det. Om jeg skal give mine informationer og så få den annulleret, eller om jeg skulle kæmpe videre og bare lade dem komme med politiet, altså. Så eneste politiet rigtig kan gøre, det er at påkræve mig at skulle vise coronapas. Ja, ved I hvad? Jeg har besluttet mig. Det er slutningen på den protest. Jeg giver sgu bare min adresse, og så får jeg bøden, og så må jeg klage over det bagefter for principielt at bevidne, at vi altså ikke er lovligt at fremvise sundhedsbaggrund, og at det principielt er forkert, at vi fortsætter med det. Og især også bare de her sidste 4 dage. Prøv at høre, de kan vende om på de restriktioner når som helst. De kan indføre det igen, men det er op til os selv at vurdere, om det er det rigtige at gøre eller ej, og vi skal ikke bare makke ret, fordi de siger det. Det er princippernes kamp, og hvis vi ikke bare smider det mundbind, når vi egentlig ved, at det ikke virker, og det bare er et kontrolapparat, når vi kan mærke ind i os selv, at det er tåbeligt at blive ved, når de allerede har annulleret det. Så det eneste, der er tilbage, det er indoktrineringen af at blive ved. I må forstå også, jeg har i dag, som I kunne se i letbanen, har jeg diskuteret med forældre om, at de mener ikke, at deres børn har taget skade af de masker her. Jeg kan sige fra et lærerfagligt perspektiv, hvor jeg har undersøgt diverse indlæringsteorier og relationsundersøgelser, så har børn brug for at se et smil. De har brug for at se et smil bag de masker der. Og selvom man vender sig til det og bare bliver nærmest sådan, ikke har det fint med at have det på, så har vores børn det altså ikke fint med det her. De har det ikke fint med at se på det. Og jo mere vi bare bliver ved med at gøre det fuldstændig ukritisk og uden at stille spørgsmålstegn, jo mere lærer vi vores børn at gøre det samme. Ja, det er lige før jeg bare går derover og siger til ham. Jeg synes først, at jeg var sådan ikke rigtig optaget. Bare tag det af. Det hænger jo bare der. Restriktionerne slutter om 4 dage. Skal vi ikke bare tage maskerne af? Du er da så sød. Ja, tak i lige måde. Hej. Jeg vil gerne skrive mit navn og alt det der. Og få den bøde. Jeg kunne se, reglerne siger ved DSB, at man faktisk at man skal fremvise coronapas, og så kan man få det annulleret, hvis man jo... Yes. Men er det ikke tåbeligt at give det i det hele taget, så? Jo. Altså...
Også bare, der er 4 dage og til at det hele det slutter. Hvorfor bliver man ved deroppe til? Du behøver ikke have det på over for mig. Jeg kan godt lide det smil. sted skal vi jo sætte grænsen, ikke? Hvis du vil udfylde den der, Det slutter jo aldrig, hvis vi bliver ved med at køre det ud. Prøv at se, de afslutter det nu ikke, men vi bliver bare ved med at håndhæve det, fordi vi er blevet trænet til at gøre det. Og vi bliver ved i frygt, fordi vi er bange for at få bøder. Fra til, når det er hernede, jeg skal. Ja, du skriver bare navn, adresse og underskrift. Hernede, her. Skal jeg skrive mit rigtige navn eller en fake? Jeg afgør du. Nej, ved du hvad? Jeg står ved mig selv hele vejen. Og selvom jeg har et coronapas, så vil jeg hellere have en bøde. Ja. Du kunne have en kontaktbillet sådan der. Ja, jeg har så. Det bliver en dyr rejse. Prøv at tænke, jeg er en betalende kunde. Jeg har altså betalt for den her rejse. Men det var da godt, din intuition er at tilkalde politiet ikke give det igennem. Har du gjort det før at tilkalde politiet efter nogen? Ikke for corona. Ikke for Ikke for corona. coronapas. Ved du, jeg har vel sikkert fået dobbeltstraf, fordi det var corona-relateret. Men synes du ikke, det er trist, at du skal være coronabetjent? Det er da ikke det, du er blevet togchauffør for? Nej. Så du København, du tænker op? Jo. Godt, jeg kommer derhen bare med en ekstra udgift. Men her togfører, det er kun ved at stå ved sig selv og blive, altså uanset hvad flokken siger. Prøv, vil du miste dit arbejde, hvis du nægter at bruge mundbind? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg ved det ikke, og jeg tror det. Og det værste er, at du vil kun blive fritaget, hvis det er, at du har en eller anden psykisk eller fysisk fejl. Men det er ikke en fejl at ville have, at ville være fritaget for coronapas. Det er ikke en sygdom. Alle er født frie. Det skal ikke være en sygeliggørelse, at man vil. Og lige skruer. Jeg hedder Vivian Lesunde, det kan du se. Ved du hvad, jeg blev sigtet 16 år for at dele et billede, så sådan en lille bøde her. Jeg har været i nyhederne, jeg delte et billede af den brændende Mette Frederiksen-dukke til min Men in Black demonstration. Okay. Så det her, det var... Du får den der med dig. Får jeg den med? Yes. Hov, jeg blev låst inde. Ja. Mange tak. Tak lige meget. Mette ciao, Mette ciao, Mette ciao, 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 når det brænder. Og når vi spiser, så er der jo ikke corona. Og når vi synger, så er det også fra Men in Black. En bøde. Et stort skridt. Et stort hul i pengepungen, men et stort skridt for frihed. Lad os alle sammen gøre det samme, så får man jo rent faktisk sat en pointe igennem. Al kærlighed væk.